taber måske. Husk at flyve den der ringvids. Ja, der er ikke nogen anden ringvids. Så snupper vi det der, hvor der er, du finder flest. Jeg tager de her tre, så tager du de der to. Ah. Is that fair? Is that yes, it is. Nogle gange er dobbelt været fint. En armor box. To armor box. Tre armor box. Fire armor box. Mere af det? Ja. Åh, der er for mange der. Og bold. Let's go. En til dobbelt barrel. Fem armor box. Der var det plads. Jeg har ikke fundet noget æste endnu. Jeg kan give dig en big shield. Fem armor box i det grønne hus. That's pretty good. Åh, jeg har også en selv. Just take it. Ninjas hyper. Nej, men de stod der bare. Jeg har 6 armor boxes. Jeg har 10 minis. Har du? Ja. Please, bare én til armor box. Just one more. Please. Hvor fanden plejer der at være en armor box her? That's a good question. Jeg har spawn. Spawner der ikke. Please. Nej! Jeg har 6 armor box. Guldskar. Men lige, hvad gør jeg her? Graveler. Eller to bigs. Jeg holder en big i forvejen. Åh, der ligger to herovre i det her hus. En op på en nedenunder. Eller de er begge to sådan. En inden sådan ved garagen. Og solen kommer nu. Ja! Du har glemt at lute ind i det moderne. 7 armor. Men lige holde de 10 minis og 2 bigs. Ja. Ja. Jeg falder ned. Selvfølgelig. Jeg er nødt til at bruge 3 grappler skud. Ej, men hvad mener du? 3 grappler skud. That's pretty much. Men hvad kan jeg fordømme, skal jeg gå ud af bilen? Leverowski, Leverowski. I am in the zone. Ja, boy. Jeg har kun to vop. Så det er jo flere lige så. Har du? Hvad har du ellers? Klingers og hvad har det? Jeg har måske fem bom. Fem? Åh, oh, wow. Jamen en anden var grappler. Jeg har snipers. Jeg har bold. Der ligger gylden farmers. Jeg har gylden skar. Der er nogen her. Kom. Jeg svarer 60 træer. Han har set mig. Hold da fight han. Oh, ikke skyde nu, ikke skyde nu, ikke skyde nu. Vent. Vent til de alle sammen døde. Bare bliv derop, bliv derop. De ser os ikke, de ser os ikke. Jeg tror, de er døde. Der er de. Bliver. Nice. Tomat er en malo. Ja. Ja, tak. Stærk. Og der er flere. Herovre. Og mod sydøst. Og der ligger en blå en løb om her. Jeg tager bare en kunstner. Kom, der er nogen sydøst. Jeg ser lige håndlæg i hvert fald. I stedet for blod. Jeg går bare efter den med grappler, fordi jeg smider den sikkert. Der kommer... Han er low. Nice. Hallo. Nice. Tak for game. Du er ikke rockers, vel? Der er flere, Otto. Lad os lige komme og drikke ud i det øjne. Vis, her. Vis. Yes. Prøv at se.
Er det okay, hvis jeg går tilbage og henter den der pixel? Kan det ikke lige vand? Jeg tager med det her. Jeg tager medkit. Okay, der bliver det. Hvad mener du ikke? Okay, du kan ikke nå at gøre det. Vi er nødt til at gøre det. Nej, jeg tager bare minis. En ramp med RPG. Jeg mangler 3 sekunder af min medkit. Ej, jeg sagde, du ikke skulle tage det. Okay, jeg kommer ikke tilbage. Det er recon, der er ramt med RPG. Den anden er på 42, med løberen. Okay, nok. Nice. Han skyder, jeg prøver op. Nice. Stærk. Pæsko. Gæld, jeg har også bare gudeloot. P90, og så har jeg det på mit drømmeloot. Pæs på. Skal vi bare på den her bakke? Sydvest. Og på det der oppe i Storbjerg? Ja. Ja, bjergbakke, save. Nej, det er bjerg. Har du nogle traps? Jeg har 4 launchpads. Jeg har også 4 traps. Okay. Det ligger der bare gratis loot. Ja. Vi giver nogle fattige gratis loot. Det er meget sødt af os. 75. Hvor? Oh! What? Skal vi bare push? Har jeg godt for? Ja tak. Hvad fik du? Ja. Har du rockets? Og der er ekstra rockets. Ej, hvordan rammer jeg ketchup der? Faktisk rimelig imponerende. Men lige, er der nogen? Ja, der er nogen lige hernede. Er du klar til at skyde det der? Ja, ramte lige noget i skyde, faktisk. Du har ikke rockets, vel? Jeg har kun 6. Ja. En ramte 104. Hvordan kan jeg ramme 104? Ja, de har gjort sådan alt. Fuck, der er klogt. Shit, jeg var tæt på, at vi snappede der. Ej, hvor er det sygt. En ramme 104, helt når vi kom. Så bliver hun sgu med. Har du noget healing? Nej. Jo, vent lige camp. Nej, jeg har ikke camp før. Nu, pas lige på mig. Ja, ja. Jeg fik det. Nej! Hvad laver du? Hun er high ground. Ej, hvor er det. Begge derovre er ramt 121. Begge derovre har ramt 121. Stop, kom. Ja. Please. Pas på solen. Den skader 10. De har high ground. De kommer på hylder. Ja, nice. De er ikke inde i solen. En nok.
Må jeg få den sidste, så jeg bare har et kill? Ja! LOL! Åh! Oh, LOL! Ninjas hyper! Ah, men det er perfekt altså. GG!